Hej, så er jeg tilbage igen. Det tog lige 1 sekund. For jer i hvert fald. Men der nåede en telefonsælger at ringe til mig og spørge om hej. The fuck? Hallo? Fuck er det her, Chris? What? What? Woo! The fuck? Huh? Ikke? Cool. The fuck? Ej, vel. Åh, fy. Huh. What the fuck? Det var åndssvagt. Men der nåede en telefonsælger her og ringte til mig og spørger, er det her det ene Pedersen? Petersen. Nej, det er det ikke. Okay, er der et nummer, jeg må slå på? Nej. Jeg hader telefonsælger. Eller